Jørgen Jensen sluttede med 6 fejl, hvor i første fase, hvor de 2 var for overskridelse af den fejlfri tid, og tiden var 70,39. Næste rytter, som skal begynde at gøre sig klar herinde på banen, det er start nummer 12, Søren Frederiksen. Start nummer 13, Christian Petersen, må komme med på banen og holde sig klar. Og start nummer 14, Søren Hedegaard, holder klar for opvarmningen.